Godt. Så tror jeg, vi er klar til at starte, og der er sket det, at vi holdt den her morgenskarp for en uges tid siden, eller to uger måske, omkring procesledelse og gennemgik tre års vejledninger, men desværre så var optagelsen, gik der noget galt med optagelsen, så vi ikke kan dele den på vores hjemmeside bagefter, eller lægge den ind sammen med de vejledninger, vi omtaler. Og det vil vi egentlig rigtig gerne, så nu har Mette og jeg valgt, at vi lige sætter os og genindspiller denne gang uden de 60-70 deltagere, der var, men vi lige genindspiller selve præsentationen af vejledningerne, eller publikationerne, og så vi kan lægge dem ud på vores hjemmeside. Så det er altså det, I får her, en genindspilning. Det er også så populært med Spider-Man-film og den slags. Nu gør vi det også. Vi genindspiller simpelthen den her procesledelse morgenskarp, som vi holdt i Værdibyg. Og det, vi skal snakke om i dag, det er det, vi med sådan overordnet set har kaldt procesledelse. Det er nogle af alle de ting, der handler om at få tingene til at fungere i byggeprojekterne, så det er ikke sådan de hårde teknik ting eller hvad kan man sige, kontrakter og sådan noget ting, men alle de her ting, der får hverdagen til at spille. Og det vi vil gøre i dag er, at vi vil give en kort introduktion til Værdibyg og emnet, og så gennemgår vi de her tre vejledninger. Den der hedder Kender du typen om brug af persontypetest, den der hedder Forstå og håndtere konflikter i byggeriet, og til sidst den, der hedder til i byggeprocessen. Vi klør bare på. Først lige med lidt kort om Værdibyg. Og Værdibyg er sådan et branchefællesskab på tværs af de her syv brancheorganisationer, der er gået sammen om at lave bedre byggeprocesser for at sige, hvordan får vi det hele til at køre bedre til alles fælles gode. Og det er jo ret vigtigt. Noget af det, vi gør, er, at vi udgiver vejledninger og publikationer. Vi har lidt to forskellige typer. Den her med de orange forsider og et nummer op i hjørnet, bliver til gennem nogle workshops, involvering af en masse praktikere og udgivet. Vi har 51 udgivet indtil videre. Og så har vi en hel masse andre typer publikationer, som er lidt modsat i layoutet ved, at der er et billede på forsiden, og så er der sådan en orange stribe på mange af dem, eller i hvert fald et andet look. Og det er nogle af dem, vi vil snakke om i dag, de tre her, som vi har lavet under den her overskrift, der hedder procesledelse. Og det er også der, hvor de er blevet til på en lidt anden måde, ved at vi har holdt nogle temamøder. Et enkelt temamøde, en enkelt dag, hvor vi har fået nogle rigtig gode oplæg fra nogle folk, der ved noget om det her emne. Og så har vi haft noget diskussion og debat med de deltagere, der var i temamødet efterfølgende. Alt det har vi samlet sammen til at udgive de her tre vejledninger. Vi synes egentlig, de hænger rigtig godt sammen, og det er også derfor, vi vælger i dag at præsentere dem samtidig. Og altså det handler meget om de her procesledelse og de ting, der får tingene til at hænge sammen i byggeprocessen. Og på den måde, altså min egen oplevelse er også, at det er noget af det, altså man kan tillære sig rigtig mange ting omkring byggeri gennem sin uddannelse eller efteruddannelse, finde ud af, hvordan AB-systemet fungerer og alle de her ting. Men der er samtidig en hel masse, der ligger, kan man sige, oven på det her, som bliver sådan lidt nogle ting, vi taler om, men som bliver svært at gøre noget ved. Altså det er der, hvor vi snakker om samarbejde og tillid og relationer. Og det bliver tit nævnt, at det er det, der skal til, det er det, vi skal have mere af for at få nogle bedre byggeprocesser, og det er sådan set også rigtigt. Men der, hvor det bliver udfordrende, er, hvad gør vi så ved det, når vi siger, at vi skal have tillid? Jamen, hvor starter vi så med tillid? Og det er det, nogle af de emner, vi har prøvet at tag op her og prøve at give lidt hjælp til, så vi måske kan nå et par skridt længere, i stedet for bare at sige, at vi skal have stærkere relationer og mere tillid. Så prøve at sige, give nogle bud på, jamen, hvordan gør man egentlig det i hverdagen? Hvordan får man de stærke relationer? Hvordan opbygger man tillid? Hvordan undgår man konflikterne? Hvordan forstår man konflikterne, så man kan arbejde med dem i hverdagen? Så det er det, vi vil gøre med de tre her, og vi kommer til, Mette og jeg, nu fik vi præsenteret os. Jeg hedder Rolf Simonsen fra Værdibyg, og det er Mette Skovborg. Det er Mette, der har siddet og, man kan sige, været pennefører og skrevet de her vejledninger på baggrund af de her gode input, vi har fået på de her temamøder. Og vi skiftes lige til at præsentere de tre, og så
så kan man sige, håber vi, det giver sådan en indflyvning og så en introduktion til dem, som både viser de enkelte vejledninger, hvad er det, man kan finde i vejledninger, hvor kan man dykke ned, hvis man vil læse mere, men også lidt om, kan man sige, hvordan hænger de her vejledninger egentlig sammen, hænger rigtig godt sammen. Så jeg tror, det var indflyvningen igen, og så går vi på med den første vejledning. Og den første vejledning er Kender du typen, som handler om, hvordan man bruger persontypetest i byggeprojekter. Og det var fra et temamøde tilbage i januar 22, hvor vi havde Jens Klostergaard fra Enemærker Petersen og Christian Bauer Dahl Hansen fra OK Nygaard og Ann-Pia Puggaard fra Nationalbanken til at fortælle om deres erfaringer med at arbejde med de her persontypetest i byggeprocesser, eller altså i samarbejdet både internt i egen organisation, men også med andre, og så og også hvordan man kunne blandt andet bruge det her i udbudsøje med. Og i vejledningen der, eller publikationen, er der de her overskrifter, som I kan se her, og det vil ikke gå ind i dem alle sammen igennem det her oplæg, men det så kan I ligesom se, hvad den rummer, og selv dykke lidt mere ned i det. Overordnet set, hvorfor er det, man skal bruge de her persontypetest? Jamen, det er jo for at blive bedre til at se, hvem er det, man samarbejder med, og måske egentlig også at lære sig selv lidt bedre at kende. I byggeriet er vi mange fagligheder, organisationer og personligheder, der samarbejder på kryds og på tværs, og ved at forstå hinanden, men også kende os selv, så bliver vi bedre til at forstå, hvordan det er, vi kan styrke samarbejdet, få tillid til hinanden, fordi at det ligesom matcher det blik, vi har på hinanden, jamen det matcher også med det, vi møder. Og det kan på sigt også afhjælpe rigtig mange konflikter, og også gøre, at vi håndterer de situationer, der alt andet lige vil opstå i et projekt, men dem bliver vi nemmere til at håndtere, fordi vi ligesom ved, hvordan vi skal gå til hinanden. Og det her med nogle gange at blive puttet i sådan en generisk kasse, hvor man kan sige, jamen vi er jo ikke alle sammen ens, bare fordi man får puttet en profil på mig, jamen, så kan jeg godt være anderledes end en, der har den samme profil, men det giver alligevel nogle sådan grundforståelser, hvem er det, vi er, og hvorfor er det, vi handler, som vi gør, og nogle gange reagerer på nogle ting, for også at finde ud af, hvordan er det, så vi trives bedst muligt i et samarbejde. Og det gør så også, at vi kan forstå hinanden bedre, altså hvorfor er det, at Preben, han reagerer på en bestemt måde, eller kommunikerer på en bestemt måde, det er ikke nødvendigvis, fordi at han vil være på tværs, eller vil genere mig, men det er jo hans måde at være på, og ved at lære at forstå det, jamen, så bliver det også bedre og nemmere for os at samarbejde. I publikationen har vi valgt at tage udgangspunkt i den her DISC-profil, og bruge det som værktøj, men der findes et hav af værktøjer, hvor man kan ligesom bruge det her med persontypetest. Der er nogen, der er meget dybdegående, hvor det kræver en særlig licens og en særlig konsulent for ligesom at få udarbejdet det, og det er et stort arbejde. Man får også sådan et digert værk, hvor man virkelig kan læse en masse om sig selv. Og så er der nogle andre, hvor det er sådan, man kan gøre det lidt mere ved selv og ligesom krydse nogle ting af, og så kan man ret hurtigt få et indblik i, når man jeg placerer mig cirka her. Og det er jo selvfølgelig noget, man skal træffe en beslutning om i både organisationen, men også når man arbejder med det, altså hvor dybdegående vil vi arbejde med det, er det nok måske bare lige at få et overblik af, hvordan er det, vi placerer os selv, jamen så kan man gøre det ret hurtigt og ret nemt selv, og hvis man virkelig vil investere noget i det, jamen så kan man jo også gå mere dybdegående til værs. Det, som jeg vil starte med at sige, især hvis der sidder nogen derude og har fået foretaget en test af en eller anden art, det er, at man skal være opmærksom på det her med farver, fordi rigtig mange af dem bruger farver til at putte os i en kategori. Men der er altså forskel på, at hvor nogen i DISC-modellen, jamen der betyder den røde noget, som er helt modsat i hvad hedder det, den der hedder Whole Brain, eller HBD. Ja, HBD-modellen, der er de faktisk ret modsatrettet. Så der skal man lige være opmærksom på, når man siger, jamen nu er jeg meget rød, så kan det altså for nogen være en helt anden type, man snakker om der. Men grundlæggende så handler DISC, det er jo et analyseværktøj til at forstå vores individuelle personprofil, hvor man det er baseret på adfærd, præferencer, styrker og potentialer, og den arbejder så med de her fire, der er en x-akse og en y-akse, med de her fire typer, hvor man kan sige, der er sådan
den dominant søgende, der har behov for status og indflydelse, og så er der den gule, som er den, der gerne vil have sådan influerende, kalder man den. Altså, den vil gerne have ekstern kontakt og behov for at udforske, og det er tit lidt kreativt og kaster en masse bolde op i luften. Så er der den blå, der er den kompetencesøgende, der har behov for at beskytte det, vi værdsætter, kalder man det, men altså det er tit den, der også godt kan lide at sidde og arbejde i et Excel-ark og virkelig få nogle ting for hånden og krydse nogle ting af på to-do-listen og har det store overblik. Og så er der den grønne, der er den her stabilitetssøgende, som har behov for at knytte bånd og pleje relationer, og også ofte den, der lige spørger, hvordan weekenden har været, og vi lige skal tjekke ind med hinanden i starten af et møde, før vi går til dagsordenen. Så det er dem, som DISC-modellen ligesom arbejder på. Jeg vil hurtigt i de næste bare lige sige, at også selv på DISC-modellen, jamen hvis man arbejder med den for eksempel, jamen så kan man graduere, hvor dybdegående man går til værks. Altså der er den første helt herovre på venstre, den overordnede, jamen der arbejder man de her nøgleord og typer, hvor man ligesom kan placere sig selv indenfor, og det kan mange gange være langt rigeligt til både at forstå sig selv, men også at forstå hinanden i forhold til, hvordan er det, man handler, og hvordan er det, man er i en situation. Og særligt, hvordan er det, man kommunikerer, og godt kunne lide at blive kommunikeret til, for ligesom at modtage budskabet. Så er der den i midten, der er lidt mere dybdegående, der kommer der lidt flere ord på. Der arbejder man også med det her med drivkraft og stile, altså sådan, hvad er målet for os, altså hvad er det, jeg tit sådan arbejder hen imod, hvorfor er det, jeg gør, som jeg gør. Og så er der den sidste, den lidt mere dybdegående, og altså, hvor vi der sådan kommer til at arbejde med her konstruktive og defensive adfærdstræk. Og det er også noget af det, der ligger i mange af de her modeller, det er, at der er jo i den perfekte verden, den vi gerne vil være, den vi er, når vi ofte har overskud og rum til at tænke en tanke og lige sådan handle, som vi egentlig gerne ser os selv. Og så er der de her defensive adfærdstræk, som er tit dem, når vi bliver kort for hovedet, når vi bliver presset, bliver vrede, eller der er nogen, der netop træder sig over fødderne. Det er jo så der, hvor vi handler, måske lige uden at tænke tingene igennem. Og alle, altså på alle niveauer er jo vigtigt at kende til, kan man sige. Det kan noget, men man kan selv vurdere, hvor det dybdegående man vil gå til værks med det, når man arbejder med det. Hvordan skal man? Ja. Man kan også sige, at det vi gør her er jo ikke at introducere, hvordan testen virker, eller Nej. Indholdet i testen. Vi vil sige mere om det, der kommer nu, altså hvordan man bruger testene. Og det er også derfor, vi siger, jamen uanset hvilken test man tager, jamen, så kan man helt sikkert få noget godt ud af det. Men det handler mere om, og hvordan bruger man den. Præcis, ja. Og netop det her med, uanset hvad for en test man bruger, jamen så mener vi egentlig, at de råd, vi kommer til i forhold til implementering, og hvordan man arbejder med det, jamen de er relevante at bruge. Og igen, jamen meget af det her, det er... Der er meget værdi at hente ved, at det er en organisationsbeslutning, at man tager, at man bruger nogle ressourcer på ligesom at få det her implementeret i organisationen. Men man kan også vælge selv, hvis man sidder i en organisation, hvor det ikke bliver valgt, og at man gør det, jamen så kan man jo godt vælge selv at begynde at sidde lige selv og dykke ned i og sige, men hvor er jeg henne, og hvordan dem, jeg samarbejder tæt med, hvor der måske nogle gange er nogle konflikter, eller der er nogle ting, hvor ser jeg egentlig måske dem placeret, og kan der være noget der faktisk gør, at vi nogle gange støder mod hinanden. Så det er jo ikke fordi, det altid behøver at være den her store beslutning, og noget, man skal bruge mange workshops på. Det kan helt sikkert noget, man arbejder struktureret med det og gør det, men man kan også gøre det for sig selv. Men hvis man gør det sådan lidt mere organisationsbaseret og siger, at vi vil gerne det her hos os, jamen så igen, så skal man jo træffe nogle beslutninger i forhold til, hvor stort skal det bredes ud. Man kan vælge at lade alle teste, altså alle, vi skriver her fra lærling til direktion, jamen det er hele organisationen, det er alle dem, der sådan ligesom krydser veje, skal testes for ligesom at få det her sprog. Og ellers kan man også vælge at arbejde med det, jamen på nogle udpræget, altså nogle udpegede nøglepersoner i et projekt for eksempel, og sige, jamen det er relevant for jer, for at vi ligesom får en forståelse. Generelt så siger vi test så tidligt som muligt, altså når enten hvis man gør det organisationsbaseret, vi har det i værdibyg, hvor vi bliver testet også når man efter man er blevet ansat, og sådan ligesom sige, jamen hvordan indgår du i den her organisation, hvordan samarbejder, hvordan placerer vi os i samarbejdet, og bruger det sådan i et dagligt sprog med hinanden, og så sige, jamen
nu er jeg lige gul, fordi så ved de andre, jamen nu prøver jeg lige at være kreativ og kaste nogle bolde i luften, og det er ikke fordi, I skal tage det som en færdigbagt løsning, jeg kommer med. Så det der med så tidligt som muligt, så man bruger det som et dagligt sprog, og det kan tage konflikten ud af rigtig mange situationer, fordi man kan også, vi siger det her, gør lidt grin med hinanden, men på en kærlig måde i, at man faktisk får et sprog for, hvordan det er, vi er forskellige, men også en respekt for hinandens forskellighed. Og det er det egentlig, det handler om. Det handler på ingen måde om, at der er nogle typer, der er mere rigtige, eller at man er god nok, når det er sådan, at man bliver testet. Det handler om at forstå sig selv og forstå hinanden, fordi at så er det jo også taget brødet af rigtig mange konflikter. Og så er det netop det her med, hvis det er noget med garantion, jamen introduktion til, hvorfor er det, vi gør det, og hvordan arbejder vi med det netop, så der ikke kommer den her utryghed blandt medarbejderne. Og så give plads til, hvis der er nogen, der er usikre på, at hvorfor er det, I tester mig, det er, fordi I måler og vejer mig, så vil ligesom jeg sige, at det er ikke det, det handler om. Og så særligt så er der nogle organisationer, der godt kan lide måske at de her farvekoder, at det kommer på ens profil, måske også online i en eller anden, på et eller andet intranet, så man ligesom ved, hvem man taler med. Og der skal man selvfølgelig være opmærksom på nogle GDPR-regler og noget i forhold til, hvordan det er, vi deler. Men generelt, altså bruge det i det daglige, giver rigtig meget til et sprog. Ja, og meget af det her, det er noget af det, vi også lige har været inde på, altså det her med at gøre det enkelt og praktisk relevant. Der skal selvfølgelig også sættes ressourcer af til det. Det er ikke noget, der bare kommer af sig selv. Der skal jo være der skal sætte noget tid til, at man både tager testen, at man bliver introduceret til, hvad betyder testen, hvad betyder de forskellige profiler, og så også noget løbende opfølgning, hvordan er det forbrugt, og så er der jo ligesom nogen, der skal gå forrest, også at være dem, der husker at bruge det i sproget, for at det bliver betydet, at det ikke er noget, der sker af sig selv, men at man ligesom får det implementeret, så det er noget, der bliver dynamisk, og noget, man vender tilbage til, fordi at man siger generelt, at på mange af de her tests, man over livet, så ændrer du dig ikke markant fra en type til en anden, men der kan selvfølgelig ske nogle ting, der gør, at man flytter sig lidt. Så en gang imellem vende tilbage til dem og sige, er jeg stadig der, hvor jeg blev placeret først, og i forhold til os i samarbejdet. Så til temamødet præsenterede ERP den her relation før produktion. Altså det her med at altså sætte det først på dagsordenen på mange møder, også på byggemøder, altså samarbejdet. Det er ikke nødvendigvis de her persontype tests, men generelt samarbejdet, kører det, som det skal. Er der nogle konflikter, er der noget under opsamling, er der noget, vi skal håndtere? Ofte så er det samarbejdspunkt og sådan noget, vi sætter sidst, fordi at, det kan vi lige tage til sidst som en opfølgning, og det er altid det, der bliver slettet. Så det her med at få samarbejdet op foran på rigtig mange møder. Og så også, når man er blevet testet, jamen eventuelt tage nogle interne drøftelser i teamet. Altså, hvad kan der opstå? Hvordan håndterer vi det? Hvad trigger hinanden forskelligt i forhold til konflikter? Så man ligesom begynder at tage et sprog omkring og kende hinanden, og hvordan vi passer på hinanden, og hvordan vi får det bedste ud af hinanden, så vi ikke konflikter, og så vi også får det gode samarbejde og bruger hinanden bedst muligt. Og så til sidst, jeg vil ikke gå super meget dybden med den. Så har vi Nationalbanken, der har brugt det her med persontype-test i deres udbud. Og både i publikationen, men også på vores hjemmeside, der er det lavet som en hel side omkring den her casebeskrivelse af, hvordan de har brugt det i det her totalrådgiverudbud med forhandling hvor på, deres, på, deres, på en kæmpe byggesag af renovering af deres Nationalbanken. Og der er rigtig mange gode input til, både hvordan de har gjort det praktisk, selve altså udbuddet og processen, men især også nogle af de her læringer, de har gjort sig. Altså, hvad har de lært, og hvad ville man måske gøre anderledes en anden gang, hvis man skulle gøre det? Så den kan man læse meget mere om der. Rigtig interessant, hvordan man får det ind i udbudsprocessen, kan man sige, at begynde at kunne vælge sin samarbejdspartner på måske persontype profil, altså at kunne se samarbejde i det lys. Altså. Og tækket er jo her, at på så stor en sag, der kommer til at vare i
6-7 år, jamen der svarer det jo til, når vi sætter team sammen, så svarer det jo til, at vi ansætter nye medarbejdere. Men ofte, når vi sætter team sammen i byggeprocesser, jamen så holder vi jo ikke de her samtaler, eller vi tænker heller ikke nødvendigvis, hvordan folk passer bedst sammen. Og det er måske også noget af det, vi skal blive bedre til. Altså ved at kende folks personprofiler, skal vi måske også blive bedre til en gang imellem, når vi laver et team, og så sige, jamen passer de her profiler sammen? Fordi nogle gange er det jo også det, der fører til konflikterne. Det er ikke nødvendigvis fordi, at vi har så modsatrettede interesser, eller der er nogen, der ikke gør det godt nok, eller noget. Men det er bare, at vi clasher, eller der måske mangler en profil til at koble teamet godt sammen. Så begynder at have et blik for, hvad er det for nogle mennesker, vi sætter sammen, bliver nemmere ved at kende profilerne, og så bliver det også nemmere at se, hvor man måske skal skrue på nogle knapper, når vi laver nogle projekter. Ja. Og så tror jeg, så går vi videre til den næste af de her publikationer, som handler om at forstå og håndtere konflikter i byggeriet. Og der er jo også, man kan sige, konflikthåndtering er jo en hel disciplin for sig, så igen her, vi præsenterer nogle få vinkler på det, altså sådan en god måde at komme ind i det og forstå sådan, det basale. Og så er man egentlig kommet rigtig godt i gang, lidt ligesom med persontypetest. Man kan dykke virkelig langt ned i det, men her altså også, vi giver et blik på konflikter, og så får vi det koblet op på, hvad er det, der sker i byggeprojekter og i byggeprocessen, at det er det, vi ligesom har som udgangspunkt, og det er jo i alt det, vi laver i værdibyg. Som før, kan man sige, hvis man starter her i visningen, jamen, så har vi lige snakket om det her med brug af persontypetest og hvordan det med at forstå hinandens roller. Og det her bygger oven på det. Det her, hvad kan man sige, den her vejledning er også kommet ud af temamødet, hvor vi har haft oplæg fra Anne Buhl, fra Buhl Mediation, og det er egentlig mange af de her modeller, vi kommer til lige om lidt, med de forskellige konflikttyper af noget, som stammer fra hendes oplæg. Og så et oplæg fra Rikke Grendahl, som var sådan en case om et projekt, der var gået ret problematisk, men hvor man ligesom fik det rettet op og kom på sporet igen, som er en del af den her publikation. Og nogle gange så taler man om de her de bløde værdier eller de bløde værktøjer i byggeprocessen, men det er hvad kan man sige benhårdt det her, og konflikter er altså et økonomisk spørgsmål, og i byggesager, jamen det koster rigtig mange penge, de her konflikter, ikke bare hvad kan man sige direkte advokatudgifter, som jo er kedelige, eller den tid, men ja, man kan sige, både også den tid og de ressourcer, man bruger fra parterne i at skulle gå ind i det her, dokumentere og gennemføre en voldgiftssag, eller hvad det skal være. Altså, det koster virkelig, virkelig mange penge, og der har Mediationsinstituttet her i 2017 prøvet at opgøre, at altså, det koster altså 2,2 milliarder kroner årligt i byggeriet, alt de konflikter, der er, og få løst alle de her konflikter. Så der er altså noget potentiale i at tage fat i det her. Den første sådan, man kan sige, forståelse er, at vi laver sådan en skelnen mellem, hvad er en konflikt, og sætter det over for det her med, jamen det eller til at starte med, altså det er, når der er nogle behov, der bliver udfordret eller truet, altså, men der er ligesom to led i det. Det ene er en tvist, som er sådan helt det, man kan sige, næsten tekniske, som den her uenighed handler om, kan man sige, noget teknik eller nogle ekstra regninger, som skal de betales eller skal de ikke betales, har vi bedt om det eller har vi ikke, er det godkendt og sådan nogle ting. Det er helt simple, men konflikten er ligesom alt det, der også er udenom. Altså, at en ting er, at der er en ekstra regning, der ikke vil blive betalt, men der kan måske også sidde nogen i den diskussion af, om det er rimeligt eller urimeligt, som måske agerer på en måde, der ligesom øger til konflikten i, at nu begynder det at blive personligt eller ubehageligt, eller egentlig gør problemet større, end det bare handler om, skal der betales eller skal der ikke betales. Så ofte så er der jo, at konflikter er et sammenstød mellem både nogle interesser, nogle værdier og nogle handlinger. Det er det hele, der ligesom blander sammen i det, der udgør selve konflikten.
Nogle gange så er der jo, hvad kan man sige, kommer vi også tilbage til, at der er jo nogle strukturer omkring byggeriet og byggeriets processer, som også gør, at det bare er mere konfliktfyldt. Altså det er nye sammensætninger hver gang, nye ofte i projekter, nye personer. Vi har også, som står her, altså projekterne indledes med en konkurrence. Vi har konkurreret på pris eller tid for at vinde den her opgave. Og det betyder allerede måske, at man er gået lige ned til helt snævert på, hvor ens omsætning eller ens overskud egentlig er der, fordi man gerne vil vinde opgaven. Og så er man lidt bagud på overskud og luft allerede, når man træder ind i projektet og ind i byggeprocessen. Og det betyder bare, at så kommer konflikterne måske også lidt hurtigere, fordi man er meget ops på at skulle hente den lille fortjeneste ind, man nu har tilbage i projektet. Vi har også, at byggeriet er blevet mere specialiseret. Der er flere forskellige specialiserede fag, og dermed er der også flere grænseflader. Det vil sige, at der er flere, der skal arbejde sammen. Man sender nogle opgaver videre meget for at få skriftligt, som betyder, at det er sværere at forstå. Man sætter sig ikke ned og snakker om det, men der er forskellige parter, der laver hver deres del og forsøger at optimere på, hvad kan man sige, hvordan man får produceret den her. Og det understøtter jo ikke den her fællesskab og tillid, man egentlig gerne vil have ved, at man kan arbejde sammen og blive enige om, hvad løsningerne er. Det er der så også mange reaktioner, hvor man prøver at sige, jamen, hvordan får vi genskabt det? Det får man jo også tilbage til det omkring tillid. Så mange er der måske også et sprog til at udtrykke bekymringer. Altså byggeriet er måske en meget, det man kalder en maskulin kultur. Og det her med at sige, uha, nu har jeg ondt i maven, eller jeg er bekymret over et eller andet, det bliver ofte pakket væk og først kommer frem, når der virkelig er et stort problem. Så man får ikke i tale sat de små uoverensstemmelser eller uenigheder, fordi man ligesom gemmer det væk, og så håber man enten, at det løser sig selv, eller at man kan tage det på et senere tidspunkt. Men nogle gange vokser tingene sig større, eller man lægger en hel masse ting oven i hinanden. Det gør det bare sværere. Og så er det også det her, der skal være fokus på god ledelse. Altså det er ikke alle hver især, der skal gøre det her. Det er også en ledelsesdisciplin at få det her implementeret, for en god kultur omkring, at vi kan italesætte, og vi kan løse konflikterne. Det, som vi lover i titlen her, altså forstå og håndtere konflikterne, det første er egentlig at prøve at forstå, at der findes forskellige konflikttyper. Og den første er den, vi kalder pseudokonflikten, som egentlig beror på en konflikt, der beror på en misforståelse. Man har siddet og kigget, den ene har kigget på en tegning, og den anden har haft en tegning med en opdatering, der er lavet 2 måneder senere. Og så er det derfor, man er uenig om, hvad er det egentlig, der skal laves. Er det indeholdt i projektet, eller er det ikke? Og det kan give sådan noget. Kan man sige, jamen, det går, altså, hvis man sidder med sådan en konflikt, jamen, så er det jo en misforståelse, så skal man jo forsøge at få udredt. Altså, så det her med at få en dialog i gang, få afdækket og få sådan nogle helt grundlæggende spørgsmål og sige, jamen, hvad er det? Hvad er det for en version, du har kigget på? Hvad er det for en version, jeg har? Hvad er det, der er din indgang til det her? Og finde ud af, jamen, taler vi om det samme? Eller har vi forstået den her mail på den samme måde? Er det det samme, vi kigger på? Eller er der noget, som ligger ud over, som vi lige skal have afklaret? Og så kan vi sige, nå, jamen, nu ved vi, hvad uoverensstemmelsen handler om. Så kan man ret hurtigt få den skudt til hjørne, og det er jo dejligt. Problemet er, hvis det bare ligger ulmer, hvis man ikke får taget hånd om det, jamen, Som navnet siger, det er en pseudo-konflikt, så den burde ikke eksistere. Man burde kunne afklare det ret simpelt. Det kan også være, at man lige slår op i kontrakten og siger, jamen er det her en del af din opgave, eller er det ikke? Og så er det sådan set ret hurtigt afklaret, sådan er det, og så kan man komme videre derfra. Så metoden altså til at få håndteret de her, altså, og det er egentlig til mange af de konflikter, altså start med et kort møde, finde ud af, hvad er det, der er op og ned på problemet her, og så få talt om, hvordan løser man det, finde ud af, jamen kan vi bare afklare det hurtigt som en misforståelse. Det næste er interessekonflikten, og det er jo der, hvor vi, man kan sige, man har nogle knappe ressourcer, det kan være noget tid, eller det kan være penge, som man ligesom er ikke kan, hvad hedder det, for nok af, der er en række ekstra regninger, som entreprenøren kan være betaling for, men bygherren har ikke pengene i budgettet, så skal man have fundet ud af, jamen, hvordan får man så
delt det her på en god og rimelig måde. Og det kan jo godt være, at det er meget klart, man kan afdække det, det står i kontrakten, men rigtig mange tidspunkter, jamen, så skal man jo finde ud af, jamen, kan vi, hvordan kan vi forløse det her? Er der en måde at komme godt i land med det her? Det vi egentlig gerne vil, altså tilbage til at finde ud af, hvad er det for nogle interesser, der er på spil i det her, er bygherren truer med dagbøder i projektet. Det koster selvfølgelig penge, men interessen er måske i virkeligheden at blive færdig til tiden, så kan man over hos entreprenøren, kan man finde ud af, jamen kan vi løse det her så hurtigt som muligt, og så måske undgå dagbøderne, men til gengæld, at vi indhenter tidsplanen ved at omorganisere i det, jamen så kan det godt være, at det kan løse sig alligevel, at man ikke bare kører på med den hårde løsning, man finder ud af, hvad er interesserne i det her. Forslag til løsninger, jamen det er meget det her med at få først finde ud af, hvad er det, der er op og ned på konflikten, og bagefter få lavet en forhandling, hvor man også snakker igennem de her forskellige interesser, der er i det. Man kan måske bruge en mødeleder, der kan facilitere det her. Det kan også være, man er over i, at man har en mediation eller en mailing, hvis man er nået lidt længere i det her, op af konflikttrappen, som vi også lige har illustreret her. Men i konflikttrappen ligger der også nogle forslag til løsninger. Jeg tror også, vi kommer tilbage til dem her. Så man kan sige, det her med at finde ud af, hvad er interesserne, hvordan kommer vi bedst muligt, får vi det bedst muligt løst til fælles interesser. Så den her strukturkonflikt, som handler måske om nogle overordnede strukturer, altså lovgivning, organisering eller ledelsesstruktur. Det kan være, at det er nogle ting, som udfordrer projektet, men det ligger egentlig uden for projektet i det her. Det vil sige, at den enkelte part i projektet og i den konflikt, man sidder i, har ikke indflydelse på det her. Det kan være, at man sidder i et projekt, entreprenøren er ved at gå konkurs, og derfor agerer måske meget direkte efter at få sine penge udbetalt. Jamen det er jo ikke noget, som sådan nødvendigvis projektlederne fra de forskellige parter kan sidde og snakke om, fordi problemet ligger egentlig i en organisation et andet sted. Så igen, altså i det første indledende møde eller samtale for afdækket og finde ud af, hvad er det spændingerne de handler om. Prøve at være åben omkring, hvad er det for nogle dilemmaer, man har i. Altså, det kan også godt være, at man som entreprenør, selvom man ikke er glad for at skulle sidde på kanten af en konkurs, men når man kan italesætte det her, så kan det være nogle gange, at man kan finde ud af at få lavet en betalingsplan, som passer bedre ind i virksomhedens likviditet, som gør, at man kan holde skindet på næsen i et stykke tid, indtil det falder på plads igen. Så meget af det her med, altså dykke ned i det, gå analytisk til værks, finde udfordringer, og også finde ud af, om ligger de uden i projektet eller uden for projektet, jamen så er det lidt nogle forskellige måder, de skal løses på. Den sidste konflikttype er værdikonflikten, og den kan være lidt sværere, fordi det er også tilbage til det her med persontyperne, altså er vi simpelthen bare helt forskellige, har vi nogle forskellige overbevisninger, eller værdisæt, som vi arbejder efter. Den ene vil gerne lykkes til tiden, den anden vil bare maksimere sin indtjening, jamen så er det jo svært at finde fælles grund. Det kan også være, at der er nogen, der agerer meget aggressivt eller et eller andet, som gør, at det simpelthen er svært at få løst konflikten på en ordentlig måde. Tilbage til, at man må prøve at sige, at man kan få dialogen på sporet og finde ud af, hvad er det, hvor er det, skoen trykker, og så få i talesat det og se, om man ikke kan løse det. Men det er altså det her, hvor det kan være meget sværere, at man er over i værdikonflikten her. Noget af det, vi viser, der er jo et i AB-systemet, der er kommet den her tvisteløsnings trappe, som peger på det her. Meget af det, vi snakker om nu, er jo konflikthåndteringen helt på de nederste trin, der hvor man er inde i projektet. Og kan direkte, altså parterne, projektledere, kan gå igennem det her, eller næste skridt, hvor man må analysere det på et lidt højere niveau, altså man sætter det til ledelsesniveau og beder dem om at løse det. Og så er der altså nogle flere trin omkring mediation og mailing, som vi også har lavet en vejledning om i Værdibyg, som
man kan anbefale. Altså, hvad sker der, når man går ind i en meditation- og mælingsproces? Og så kan man sige derudover, hvis man kommer helt op i voldgift, jamen, så er det jo en helt anden sag. Men det vi rigtig gerne vil, og det AB-systemet også gerne vil, er, at vi får løst konflikterne på lavest muligt niveau og hurtigst muligt, så de ligesom kommer ud af vagten. Ikke? Og så er der det her med at forstå og løse. Altså, konflikttrappen er kendt i rigtig mange udformninger, og men egentlig meget godt billede på, hvordan foregår sådan en konflikt, hvordan udvikler den sig ved, at man er, kan man sige, går nogle trin op, og det bliver, kan man sige, konflikten bliver hårdere og hårdere at være i. Man starter med at være uenig, og det kan jo være fint nok i forhold til at få nogle problemstillinger vendt og løst, men på et eller andet tidspunkt, jamen, så når man til et niveau, hvor man slet ikke kan tale sammen mere. På den anden side, den har vi løsningstrappen, og det er ikke sådan, at man starter på det øverste trin og går nedad. Det handler meget om det, som vi også har nævnt før. Det her, den direkte kontakt, altså lad os lige finde ud af, hvad er det for en uoverensstemmelse, vi har. Hvad er det, vi snakker om? Og så derefter kan vi begynde at diskutere, hvordan får vi det så løst, og dermed få løst op for konflikten og komme i mål med en løsning, som vi kommer videre i det her. Og igen, altså det kan være udfordrende, man skal til at italesætte en sårbarhed på en anden måde. Man skal måske også have noget hjælp fra nogen udefra eller fra ledelsen. Og det kan jo, det sværeste er nogle gange det her med lige at få hul på bylden, men det er altså også der, hvor hvis man kan det, jamen så kommer man ret hurtigt videre. Der er flere råd i vejledningen, men det er den, vi lige vil fremhæve her. Og så springer vi til den tredje. Til den tredje er den sidste, og det er jo nok den, hvor vi også siger, at der kan være fuld plade på floskelbingo, altså det her med tillid, fordi at det er sådan en ting, som hvis man siger, jamen vi skal etablere tillid i det her projekt, så er der jo ikke rigtig nogen, der er uenige i det. Men hvordan er det egentlig, man gør det i praksis, og også bliver ved med at have fokus på det? Og det er nogle af de ting, vi prøver at komme ind på i den her publikation. Igen lidt ved at forstå begrebet, håber vi, at det giver nogle værktøjer til, at man ligesom bedre kan arbejde med det. Og jeg tror heller ikke, at vi er helt i mål med den, men det er i hvert fald et forsøg på at komme det lidt nærmere. Og det var så også, som sagt, et oplæg, hvor vi hørte fra Stina Troelsgaard og fra Living Lean og Christian Hartmann fra Pension Danmark, der kom med deres perspektiver på det her med at arbejde aktivt med tillid i byggeprojekter. Og hvorfor er det, vi skal have tillid, og hvorfor er det så vigtigt, måske også særligt i byggeriet og de her projekter? Det er jo den måde, vi arbejder på, altså i forhold til, at vi laver de her samarbejder på tværs af en masse forskellige organisationer og fag, hvor det er sådan, at vi bliver sat sammen i en ny fælles projektorganisation, men hvor alle ligesom stadig har et ben tilbage i en virksomhed, hvor der er nogle normer, en kultur, der er måske nogle økonomiske interesser, der er nogle ting, man ligesom også har i den organisation, man kommer fra, og man stadig refererer tilbage til og er ansat i, men samtidig så skal man også agere i den her nye fælles projektorganisation, hvor man igen skal skabe nogle fælles normer og kulturer, og der er også nogle interesser i det her projekt, der skal tages højde for. Så derfor kan det faktisk være rigtig svært at navigere i nogle gange, og nogle gange har vi et ret kort aftræk fra, at vi bliver sat sammen, til at vi faktisk skal håndtere nogle ret svære beslutninger. Og derfor er det ret vigtigt at få etableret den her tillid, både tidligt, men også at få snakket om, hvordan er det, vi håndterer det løbende, når det er sådan, der opstår de her uenigheder. Og det er, der er jo selvfølgelig en masse vigtige interesser at hente i det, og i at vi har en tillid til hinanden, jamen så bliver det også nemmere at løse konflikter og udfordringer undervejs i projektet, og forhåbentlig får vi jo et bedre projekt i sidste ende, når vi samarbejder bedre. Så har vi jo også stillet spørgsmål, men er det overhovedet nødvendigt, for hvis man har den her model, at hvor man ligesom siger, jamen kan vi ikke bare have tilstrækkeligt med aftaler og kontrakter, og ligesom få formuleret alt det, behøver vi så overhovedet samarbejde egentlig, eller kan vi ikke bare beskrive opgaven? Og det er jo fordi, at det er så komplekst, som oftest de projekter, vi arbejder med, at vi kan ikke beskrive alt
forud for projektet. Der vil opstå ting, vi ikke har fået med fra starten af, så der vil jo skulle være en løbende koordinering, en aftale, løsning af problemstillinger, noget, der ikke var med i projektet. Og jo bedre vi kender hinanden og har en tillid til, at vi vil projektet og hinandens bedste i det her, jamen jo nemmere bliver det at løse det derude, i stedet for at vi står og hiver kontrakterne op af skuffen og slår hinanden i hovedet med dem og ligesom prøver at forhandle derpå. Det sagt, kan man også bruge kontrakterne aktivt i projektet. Altså bygherren kan især i deres kontrakter og også udbudsmateriale være med til at sætte, hvad er det for et projekt, der gerne skal skabe. Skal der være nogle særlige samarbejdsprocesser? Er det vigtigt for det her projekt, at vi samarbejder? Der er et fokus på at opbygge tillid til hinanden. Jamen, det skal selvfølgelig tages med, fordi allerede tonen i en kontrakt eller udbudsmateriale er jo også med til at sætte grundlaget for, hvordan er det, folk så agerer, når vi bliver sat sammen. Så der er også en stor mulighed, og allerede der ligesom begynder at sætte fokus på, jamen er det vigtigt, at vi faktisk har fokus på samarbejdet og de gode relationer i det her projekt for at lykkes og komme i mål. Og så har vi jamen det her med, hvordan er det, man opbygger tillid, og hvordan er det, man skal forstå tillid. Og tillid er noget, der baserer os på vores tidligere erfaringer, også når vi møder hinanden. Og det er jo nogle gange det svære i, at det handler ikke nogle gange nødvendigvis bare om det menneske, jeg står overfor, men også hvad er min erfaring. Og når vi møder nye mennesker, jamen så siger man, der er de her linser, vi kigger igennem, og det er omkring det her med integritet, matcher det vedkommende over for mig gør med det, de siger. Er der en velvilje til at finde løsninger, til at samarbejde, til at indgå i dialog? Hvad er vedkommendes evner? Altså lever de op til det? Her står der, at man fagligt dygtig, men også lever de op til det, vedkommende kan udtrykke for, at det, man siger. Og det er det, der egentlig er den originale linsemodel. Og så ovenpå er der så det var Stina, der ligesom havde tillagt den her, jamen, den her empati, som også er vist sig at være rigtig vigtigt. Altså den, der står overfor, viser vedkommende forståelse over for mig og for den situation, jeg står i. Og alle de her ting er med til, og sådan, når vi vurderer hinandens tillidsparathed. Altså har jeg tillid til det menneske, jeg møder? Hun brugte også den her analogi med den her puttekasse, hvor man putter klodserne ned i, altså den runde, skal ned i det runde hul. Men hvis de lige pludselig ikke kan få en brik ned, jamen, så er der et eller andet, hvor vi stopper op og sådan scanner, kan jeg genkende, hvad er det, der er et eller andet, der clasher her. Og så er det, man lige skal tilbage til at sige, okay, kan jeg stadig have tillid til dig, selvom at det faktisk ikke helt stemmer overens med det, jeg forventede, eller det, du kunne udtrykke for. Ligesom med persontyperne, så er der også en ret stor værdi i en gang imellem lige at kigge indad, at vi ikke altid kun kigger på de andre, når vi laver de her vurderinger, når man kigger på, hvordan vi samarbejder. Altså, hvad er det for nogle signaler, jeg selv sender? For nogle gange kan man godt måske have en idé om, at jeg selv virker som om, at jeg er super tillidsvækkende, men måske stemmer det ikke altid helt overens med den måde, jeg kommunikerer på, hvis jeg er presset eller et eller andet. Så en gang vil man lige kigge ind af, hvad er det for nogle signaler inden for de her emner, jeg selv udsender. Og så er der jo det her med tillid, at det er jo på mange måder en gaveøkonomi. Altså sådan, hvor vi sådan lidt handler i forhold til at vurdere, hvad er det for en risiko, jeg løber i forhold til at have tillid til dig. Og det, derfor skal det også være, at man skal have lidt mod til en gang imellem at være den, der spiller med åbne kort, og den, der sådan ligesom starter ud med at vise noget tillid, men også måske at snakke om det i forhold til, at man viser vejen for de andre, man samarbejder med. Og det der med, at man skal give lidt for at få noget igen, så man kan ikke altid sidde og forvente, at det er de andre, der skal starte med at tage de her snakke, eller at man ligesom siger, okay, nu giver jeg lidt ekstra i forhold til det, måske jeg egentlig forventer at få igen. Tillid kan man sige, det kan komme i forskellige grader, og ofte så skal der en god mængde tid til, at vi faktisk får en stor tillid til hinanden. Og hvis det er sådan, at man nogle gange laver den øvelse, at man lige tænker på nogle af de mennesker, man har absolut mest tillid til, så er det også nogle af dem, man måske har kendt allerlængst og kender godt og har stået mange situationer med. Men tilbage til byggeriet, så er det jo, at vi har ikke altid tillid eller tid til at opbygge den her tillid over mange år. Og det vil vi vende tilbage til lige om lidt, hvordan er det så, man gør. Men
for ligesom at shortcutte, at vi har ikke altid tiden med os. Men der er jo ligesom tillid i forskellige grader, hvor man har den her kalkulationsbaserede tillid. Altså det er den her gaveøkonomi særligt. Altså hvad får jeg for det, jeg giver? Og det er tit nogle lidt mere skrøbelige relationer, hvor samarbejdet det nemt bliver rokket af nogle konflikter, og det hele ligesom falder fra hinanden. Så der den vidensbaserede tillid, jamen det er sådan baseret på lidt mere faktuel viden om hinanden, og man har haft et kendskab over lidt længere tid, og man har nogle sociale relationer, men de er stadig skrøbelige i forhold til, hvis der opstår nogle konflikter, eller hvis den anden virkelig træder en over tæerne, eller netop ikke handler, som man forventede. Og så er der den her relationsbaserede tillid, som hvor vi kender hinanden godt, og vi stoler på hinandens både faglighed og personlige kvaliteter i, at man har en stærk relation, og det, men man frygter ikke, at hvis jeg giver udtryk for, at jeg har lavet en fejl, eller at der er noget, jeg ikke forstår i projektet, at der er nogen, der vil bruge det imod mig. Og det er lidt det, vi gerne vil hen til. Vi bliver nogle gange lidt nødt til at shortcutte, for vi har ikke tiden med os, men det her med, at vi bliver bedre til at give udtryk for fejl, og for der er nogle ting, man måske ikke helt har kompetencerne til i projekterne, for at blive bedre til at samarbejde, fordi at hvis tilliden er til det, jamen så får vi også nogle mere gennemsigtige projekter, hvor vi faktisk kan lykkes bedre. Og så er der, når vi så ikke har tiden til at opbygge det over mange år, det her med tillid, jamen så skal vi jo arbejde lidt mere med den her instant trust, altså hvordan er det, man skaber en umiddelbar tillid til hinanden, når vi mødes og bliver sat sammen i projektet og faktisk skal samarbejde fra dag et. Og til det der kan man bruge lidt det her, de fem R, som vi kalder det, altså... Hvor vi har prøvet at sætte det ind i en fodboldbane-analogi, fordi at selvom vi ikke kender hinanden, jamen så kan man faktisk altid spille en fodboldkamp. Vi kommer en masse fremmede mennesker, men vi forstår ligesom rammerne, vi forstår reglerne, der er nogle klare relationer imellem os, og hvis roller, hvem der har hvilke roller, og det gør, at man faktisk kan indgå i en dynamik, hvor man kan spille en kamp, selvom man ikke kender hinanden, og man har tillid til spillet. Og det er lidt det samme, altså det her med i projekterne, altså hvis vi bliver bedre til at sætte en retning, lave nogle klare mål, som er tydelige for alle, altså hvor er det projektet skal hen, sætte nogle klare regler, hvad er spillereglerne for samarbejdet, hvilke møder, procedurer er der, hvordan skal vi kommunikere, hvad er kommunikationsvejene, nogle rammer, igen kommandoveje og beslutningskompetencer, hvem er det, der træffer hvilke beslutninger, når det er. Og så har vi omkring det her med roller, altså en tydelig organisering, hvor det er klart for alle, hvad deres rolle er. Der skal være nogle klare funktionsbeskrivelser i projektet, så vi ikke er i tvivl. Hvad er det, jeg skal løfte, og hvad er det, du skal løfte? Og så skal det være en plan for relationerne, for hvordan det er, vi opbygger og fastholder dem igennem projektet, og netop det her med onboarding, både når vi starter projekt op, men når der kommer nye til løbende, hvordan er det så, vi onboarder dem til den her kultur og det her projekt, som vi gerne vil have. Og herovre i siden har vi sådan lige nogle eksempler på, hvad det kunne være, for eksempel hvis man gerne vil sætte nogle fælles spilleregler, altså det her med for eksempel, at man er mødekommende over for hinanden, man skal have respekt og anerkendelse for hinandens roller og fagligheder. Det der med, vi kan sagtens være uenige, det kommer vi til at være, men vi skal altid finde en fælles løsning, og så tilbage til den her med gå til, ring til og mail til, altså at vi altid starter med at gå til hinanden, i stedet for at sende en måske frustreret mail, som kan misforstås, eller også som kan skabe mere splid. Og meget af det er jo super simpelt, kan man sige, og noget at sige, jamen det kan man jo sagtens bare gøre, men det kræver jo om at have en fastholdelse i projektet, og også at man ligesom får skrevet nogle af de her ting ned, eller i hvert fald får kigget på hinanden og sagt, det er sådan, vi gerne vil samarbejde. Hvordan er det så, vi fastholder tilliden, når det er sådan, at vi, når vi forhåbentlig har fået den etableret i starten? Og det kræver jo et vedholdende arbejde. Det er heller ikke noget, der bare giver sig selv. Man skal blive ved med at følge op på det. Køre samarbejdet tilbage til den her relation før produktion. Altså også lidt, at vi bliver ved med at vende tilbage til at køre det. Er der noget, vi skal håndtere?
Og så især, hvis der begynder at opstå nogle konflikter, eller der er noget, der begynder at skride, og man kan mærke, der sker lidt i krogene, følg op med det samme, tag en snak, evaluer på, hvad der er gået forud, hvad skal der til, for at vi kommer på rette spor, her kan man så igen bruge de her fra konflikter, altså de her, hvad er det for en konflikt, hvad er det der på, altså er det fordi, vi har misforstået noget, eller er det noget i strukturen omkring os, vi skal have løst, hvor er det, udfordringerne ligger. Og så er det jo netop vigtigt, at ledelsen også er til stede, og også tager den del, der handler lidt mere om personaleledelse til sig. Vi snakker rigtig meget om projektledelse og byggeledelse i byggeriet, men en gang imellem glemmer vi måske også at have helt fokus på os, det der ligger imellem menneskerne, har fokus på teamet, og hvad er det, der sker. Og der skal man også påtage sig den lederopgave i at reagere på uhensigtsmæssig adfærd, når man ser, at det er ikke noget, der bare går i sig selv. Der skal man ligesom gå ind og prøve at være med til at håndtere det. Der skal være fokus på, og man følger op på de aftaler og spilleregler, der er lavet projektet, så det ikke bare bliver den der post-it eller den der plakat, man lavede i starten til et eller andet møde ude i skurvognen, og så hængte op på opslagstavlen, og så glemte man alt om den igen. Og så skal der være plads til fejl, der skal være plads til, at man giver udtryk for, at man både har lavet fejl, eller der er noget, man ikke forstår, eller der er et eller andet. Fordi igen, ellers er det, vi sidder og putter med det, og så bliver det også konfliktfyldt på sigt. Og så igen tilbage til det her, man også begynder at være, måske kigge lidt mere på, hvordan er det, vi sætter holdene. Altså, hvad er det for nogle mennesker, vi sætter sammen? Og med åbne øjne, hvis vi vælger at lave et team, hvor der kan være potentiale til nogle clash i de typer, vi sætter sammen, jamen skal de så have noget ekstra sparring, eller skal vi gøre en ekstra indsats for, at de stadig fungerer godt sammen, hvis de er enormt fagligt dygtige, men måske deres samarbejde kan clashe lidt, jamen kan vi så gøre en indsats for, at vi ligesom får håndteret det, før det bliver en konflikt. Og i publikationen, jamen der har vi også lidt nogle... et par forslag til nogle værktøjer, hvordan man ligesom kan gøre det, jamen omkring nogle samarbejdsworkshops, der kan ligesom presse på og forcere nogle gange den her tid, vi ikke har til at lære hinanden at kende, så det kan nogle gange skabe nogle gode relationer, altså, og der skal man ikke sådan helt undervurdere nærmest det her sociale, altså teambuilding og fejringer, også løbende i projektet, at man spiser et stykke kage eller en is, eller et eller andet, gør et eller andet sammen, når der er nogle gode ting, ude på pladserne, og man ligesom har et socialt element, fordi det gør også bare, at vi har en større forståelse, og har en større elastik over for hinanden, jo mere vi kender hinanden, og jo mere vi også fastholder den sociale del, så bliver vi bedre til at finde nogle fælles løsninger. Så kan man også lave en psykologisk kontrakt, eller i hvert fald udarbejde nogle konkrete aftaler omkring, hvordan er det, vi samarbejder, hvad er det for nogle mål, vi har, og hvordan skal vi gøre det, hvad er det for en kultur, vi ønsker at skabe, og hvordan håndterer vi situationer, når de svære situationer opstår, for de vælte. Så vi skal ligesom have en plan for, hvordan det er, vi håndterer dem. Så skal vi have nogle... statusmøder, nogle løbende, det kunne jo til også være nogle løbende målinger på trivsel, eller ligesom have på en eller anden måde nogle check-in, nogle workshops løbende, hvor vi ligesom lige tager en måling på, en temperaturmåling på samarbejdet, og er der noget, der skal håndteres. Og så igen det her med, jamen være løsningsorienteret, give plads til, at vi kan snakke os til rette, og når der opstår ændringer og udfordringer, jamen så skal vi have en åbenhed for, at vi sammen finder løsninger, og også at der er en tro på, at vi ligesom vil projektets bedste og hinandens bedste for at finde en god løsning, som alle kan se sig selv i. Og hvad siger det? Ja, det var vel det, vi ville sige her. Og det der er, kan man sige, nu kan vi, man kan dykke lidt mere ned i vejledningerne og læse mere om de enkelte, værktøjer og forslag, der er. Vi har jo prøvet det her med at sige, hvordan kommer man godt i gang med at arbejde med det her. Det er lidt, det har været målet, selvom det er nogle lidt bløde og nogle lidt svære emner at få fat i det her. Og så kan man sige, at man kan hente dem, men man kan også... Ja, man kan finde slideshowene, de findes på vores hjemmeside, ind under publikationerne. De ligger under vejledninger, og så under samarbejde, der kan man finde de forskellige publikationer her, og der kan man så både hente selve publikationen, og så også de slides, vi er gået igennem her, og så kan man se, den her video igen og igen, ja. Hvis det er det, man vil.
Så det var det. Så hvis man selv også vil tage det videre, kan man sige, dykke ned i det, så dykke ned i vejledningerne, eller brug vores slides, hvis man selv skal holde en tilsvarende præsentation. Ja. Man er velkommen til at tage dem med ud af egen organisation, og lige holde en kort gennemgang, og vise vores slides, for eksempel, og så foreslå. Ja, og ellers så kommer vi jo også altid gerne ud og fortæller om vores publikationer, hvis det er. Ja. Så det var, hvad vi ville fortælle den her gang, og så ses vi igen en anden dag.